alle sammen. Jeg har ikke filmet en video i rigtig lang tid, men det vil jeg faktisk godt begynde på, fordi det er lige pludselig lyst til. Nå, men jeg skal vise today's outfit. Og det første, jeg vil vise jer, det er den her Cheap Monday bluse. Cheap Monday. Den er lidt utydelig, man kan ikke se den, den er så sort. Og så har jeg en cardigan på, der er normalt sort. Her altså. Herinde under Cheap Monday blusen. Og så har jeg en vest på. Og whoopty. De her sådan gamasjer. Og så et par nylonsagtige strømper. Men I kan lige kigge. Så derude. Ja. Og så har jeg bare sat mit hår op sådan her til siden. Sådan lidt herhen til siden. Og så lidt hår tilbage. Og mascara og puder. Ja. Det var så mit outfit. Jeg håber, I kunne lide det. Og det skal lige siges, hvis der er nogen, der sådan spekulerer sådan lidt over, hvad jeg filmer på. Så er det min nye iPhone 5, som jeg fik for 3 ugers tid siden. Hvilket der allerede er kommet en lang ridse i. Det er ikke så spændende. Men det var så det. Og jeg håber snart, at vi ses igen. Og husk at trykke tommel op, hvis I kunne lide mit outfit. Ja, vi ses. Hej.